Velkommen til julekalenderen. Velkommen På det beat. på et beat. Jeg har musikken på. Here we go. Det vi skal snakke om i dag, det er hvad vi hvad skal vi snakke om? Hvad er det gode ved juleferie? Og jeg synes det gode ved juleferie, det er at man kan slappe af, og man kan drikke nogle øl og spise noget mad. Ligesom man normalt gør, når man ikke er på efterskole. Bare det er i en ferie. Ja, det er flere dage end 2. Ja, flere dage end 3 dage. Ja, Ja. rigtigt. Intet at tilføje. Hvad er din? Hvad jeg godt kan lide ved at have ferie? Ja, Ikke rigtig at skulle lave noget. det er også ganske fucking dejligt. Det er en dejlig følelse. Godt nok et kedeligt afsnit det her. Wow. Ja, det er den 19. december på det beat.